nej, nej. Sig mig engang, jeg dør jo konstant. Hvad sker der her? Hvem døde du af? Ja, det ved jeg ikke engang. Jeg kunne ikke engang se farven, jo. Den var bare grå. Nå, jeg skal lige herned og lave nogle opgaver her. Hvad laver du? Den der har ikke noget navn. Prøv at se den her. Det er den, der er. Ej! Og dumt! Hej alle sammen, velkommen til Sanneville Family Gaming og til en ny Among Us video. Sofia og jeg, vi spiller Among Us. Among Us. Among Us. Among Us. Among Us. Among Us. Der er nogle af jer derude, der har spurgt til, hvordan man gør, hvis man skal gøre sin skærm til sort-hvid. Så det havde vi tænkt os at vise jer i den her video, fordi så spiller vi uden farver i dag. Og vi skal lige huske at sige, at stadigvæk er der omkring 85% af jer derude, der ser vores videoer, som ikke er abonneret på kanalen. Så hvis I ser den her video, og I synes, den er sjov, så skulle I gå ind og se alle vores andre videoer. Vi har rigtig mange Among Us videoer, og så burde I også gå ind og abonnere på os. Så vil vi blive rigtig glade og taknemmelige. Det var ikke så længe før vi runder 4.000 abonnenter, og når vi når 5.000 abonnenter, så spiller vi med alle vores abonnenter. Så det kan I se frem til. Men velkommen i hvert fald, og nu viser vi jer, hvordan man gør skærmen sort-hvid. Jeg spiller på Windows 10, så jeg kan vise jer, hvordan man gør på Windows 10, når man skal gøre det sort-hvid. Man går ind her, så skriver man color filter. Så går man ind i Color Filter her, og så går man sådan set bare ind og trykker her, trykker man On, og så skal man lige være sikker på, at man har grayscale på her. Nu er der ikke nogen farve på skærmen, og nu spiller vi sort-hvid. Og nu er det bare Sofia, der skal have sort-hvid på hendes tablet her. Hvis der er nogen af jer, der spiller på tablet, og vil vide, hvordan man gør på tablet, så vil jeg også rigtig gerne fortælle det. Det er lidt mere besværligt, men det kan også lade sig gøre. Og som I kan se, så har vi ikke nogen farver. Vi er bare grå. Grå! Og nu venter vi på, at der kommer nogle spillere med ind og spiller med os. Yeah. Og så håber jeg bare, at jeg bliver imposter. Hey, altså, jeg er derude. Stem på mig, ikke stem på ham. Hvordan ser du, hvad der bliver? Jeg dræber dig bare. Ikke til at dræbe dig først! Nej, det er selvfølgelig rigtigt. Skulle vi ikke håbe på, at vi blev imposter sammen? Det kunne være sjovt. Ja. Nu er vi fire. Jeg hedder Thomas, og Sofia, hun hedder Poop. Jeg ved ikke rigtig, hvorfor. Jeg hedder Poop. Ej, hvad sker der med din robot? Hvorfor står den og hopper oven på dit hoved? Det gør den altså ikke på min. Nå. Ej, hvor mærkeligt. Den er helt væk på din. Nå. Den står altså og hopper på dit hoved på min. Oh, nu starter vi, Sofia. Ja. Og vi er to imposter. Jeg håber, jeg bliver imposter. Det ville være sjovt, hvis vi blev sammen, ikke? Nå, du drejer dig. Yes! Hvad betyder det? Åh, oh, Poop er efter mig. Lad mig komme væk. Jeg er Poop. Man må godt se, hvis man ser noget fra kameraet. Ja, det må du. Jeg så noget! Hvad så du? LR. Den har lige dræbt den der. Fuck ikke. Og den der har ikke noget navn. Prøv at se den her. Det er den der er! Ej! Hvor dumt! Hvor, jeg sagde den bare! Ej, blev du dræbt? Nej, jeg kiggede på videokameraet! Ej, hvor dumt! Nå. Jeg skal bare ind. Ej, hvor dumt! Jeg nu dør du! Var det den der, eller var det den der? Det var den der. Den der? Ja. Okay. Nej! Nej! Nå. Nu følger jeg efter el. Ja. Jeg ser, om der foregår noget suspekt. Det gør der jo nok. Bare på grund af, at jeg stemmer på den, så tror den, og den stemmer på mig, så tror jeg sikkert, at den vil gå efter mig. Nu behøver du ikke dreje dig, fordi nu ved jeg, at du ikke er den.
Og L? Hvor L? Den er efter mig. Åh, løb den den vej? Jamen nu er jeg lige gået tilbage det. Nå, det var godt. Det er sejt trick, jeg har. Det er sådan, hvis der, der kommer ud i, så... Nå, det er fordi L... Nej, jeg døde! Jeg er L. Nej, jeg døde af hende, der er hit. Åh, der er jo to. Nej, ja. Der er to imposter, der er glemt. Det er også. Ej, det var ikke særlig godt. Nej. Nå, lad os prøve igen, Sofia. Ikke start. Nej, det er ikke der, der står. Det er ikke meget større. Er du med? Jeg er Missy Cat, og jeg hedder Lort. Nej, Poop. Du hedder Poop, og du har fået... Flagmusører. Nej. Nu starter vi. Der er to imposter igen. Jamen, det må... Det var virkelig et hurtigt spil, det der. Ja, drej dig, det er godt. Yes! Det siger du hver gang. Jeg tror bare, det er noget, du bilder mig af. Nå. Man må godt se, hvis man dør. Ja, det er okay. Okay, man må så godt se, hvordan man døde af. Nej, det må du ikke. Nej, du er ikke glad, så du også... Man må så godt se, hvis man ser nogen, der hopper ned i brønden. Nej, det må du heller ikke sige. Det må du kun sige til emergency meeting. Åh, oh, vi skal over til det. Må så kun sige, hvis jeg ser nogen, der kender dig. Du må ikke sige noget, skat, før vi er i emergency meeting. Nå. Imens så løber jeg bare over, så kan jeg være klar til, at jeg kan suge. Ja. Nå. Sig mig engang, er der ikke nogen, der fikser det lys her? Åh, alle er herovre. Jeg skal væk. Skulle lige se, om der var nogen, der fulgte efter mig. Jeg tænkte det godt. Jeg er død. Det må jeg ikke sige. Nå, så gør jeg bare... Nå, jeg kan stadig... jeg er ude i rummet nu. Ja, så trykker jeg bare på klæden. Du ved jo ikke, hvem det er. Nej, men så kan du bare sige til mig. Nej, jeg må ikke sige noget. Far. Jeg er død. Jeg kan ikke sige, hvem der har slået mig ihjel. Nu røg jeg ud. Hvorfor? Det ved jeg ikke. Jeg havde, man gør det der. Ja, det gør jeg også. Nå, kom på igen. Nå, hvad? Nå, nej, ja, det kan jeg ikke sige nu. Nå, nu gør jeg bare en anden. Ej, hvor ærgerligt. Så, Among Us kom ind. Og nå. Among Us ligner Elvis. Nej, ja, det gør. Nå, så er vi klar. Mega, mega, yes! Du siger yes hele tiden, skal jeg? Ja, og det må man gerne. Ja, det må du da. Det må du da gerne. Sofie, hvorfor fører du efter mig? Det vil jeg ikke sige, hvorfor. Du skal ikke dræbe mig, ja? Det skal du. Nej, sig mig engang, jeg dør jo konstant. Hvad sker der her? Hvem døde du af? Ja, det ved jeg ikke engang. Jeg kunne ikke engang se farven jo. Nå, den var bare grå. Nej, og så røg jeg ud igen. Jeg skal herned. Oh my god, er det den der, jeg skal trykke på? Nej, tryk der. Og så skal vi efter kaffe. Hvorfor? Det skal jeg bare. Jeg skal herover. Jeg døde. Døde du? Ja. Nå. Var det så, at du var døde? Nej. Hey, der var en mand, han gik bare forbi mit liv. Ej. Ja, det... Der er nogen, der... Nej, det må du ikke. Nej, det døde Donald Trump. Donald Trump? Ja, det er ham der klart til nu. Er det ham der? Ja. Du må ikke sige det. Ups, men nu har jeg jo sagt det, så det var fint. Nej, jeg tror, det ser forbort. Man kan dårligt nok nå at have en samtale her, ja? Ja. Nå, nej, det var ikke Donald Trump. Nå, nu ryger han ud. Ej, hvor tænkte jeg, hvis det var ham. Det var den der spejlæg. Nå, spejlæg? Du skal ikke sige det. Ej, nu... Han var ikke imposter, Sofia. Hvad siger du? Spejl... Følg efter ham og spejl. Nå, vi skal herned igen. Ja.
Og det var ligesom der, jeg døde. Ej, far, den der lidt, den kan du se. Ej, jeg dør jo hele tiden. Jeg dør med spejlæg. Ja, jeg dør hele tiden. Jeg skal følge efter Thomas. Nå, jeg skal lige herned og lave nogle opgaver her. Hvad laver du? Hvad var det? Hvad var det? Jeg skal lige fikse nogle lys her. Du dræbte mig. Nå, ej, det er da umuligt. Jo. Det kan jeg da aldrig finde på. Jo. Oh my god. Jo. Oh my god. Ej, jeg havde lige dræbt. Jeg kan da se, du er. Ja, det er mig, der er. Stemmer, om jeg ikke vidste det. Ja, jeg skriver det her. Sejren. Jeg aner ikke, hvem der er sejren. Vi sender ham herud. Sådan, ud med ham. Ej, der er ikke nogen, der er ud. Sofia? Nej, det var så. Nå, så må du følge med her. Ikke, Sofia? Ja. Der er stadig to imposter tilbage. Jo, du har åbnet dit kort. Nej, hvad kan du vise dig det der kort? Skat, jeg spiller lige. Nå. Det var bare sjovt. Vi vandt! Eller jeg vandt! Så, vi er klar igen. Nu er det spændende, hva'? Sofia? Ja. Yes. Du siger hele tiden hey. Jeg tror ikke på dig. Hey, yes og yes. Yes, jeg tror ikke på dig. Og nu husker jeg det, jeg skal kigge på symbolerne her. Hvad skal vi lige... Åh? Oh. Den er døde. Ja, det kan jeg jo ikke se. Det er grå. Grå døde. Grå døde. En af de grå. De er næsten samme farve for mig. Hvad skriver de her? Purple. Jamen, hvem er purple? Who's purple? Nå, for jeg er sådan på dig. For mig? Ja. Og Purple Vented. En af dem her. Jeg tror, det er en af dem herovre. Jeg var overhovedet ikke Purple. Nå, jeg ved ikke, om det er Purple, der ryger ud nu. Men det får vi se. Stemte du? Jo, det var en imposter, der røg ud, Sofia. Ja. Var det Purple? Ja, jeg ved det ikke. Weapons download. Nej, jeg skal herop. Åh, nej. Regnbue. Løb forbi. Jeg tror måske det. Åh, Sofia. Vi skal simpelthen, vi skal ned og have noget ilt. Ja, du kan lige så godt bare stoppe med at tage til mig, fordi jeg røg ud. Er du død? Ja, nej, jeg røg ud. Far, ah. Der ligger jo et lig. Ja, det kan jeg da godt se. Åh, ja. Ej, jeg skulle have rapporteret livet. Så havde vi ikke tabt. Nå, pokker så også. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Nu ved I i hvert fald, hvordan, hvis I spiller på Windows 10, hvordan man laver sort-hvid på spillet. Det er lidt anderledes på tablet, men... Det kan vi vise, hvis der er nogen, der spiller på tablet, og I er interesseret i det. Men hvis I kunne lide videoen, så husk at abonnere, og vi laver mange flere Among Us videoer til jer. Så, men tak fordi I så med alle sammen. Hej, tak for at se med. Hej, hej.